Jeg tror, at kærlighed er sådan, når man kan lide hinanden og holder af hinanden og kysser og sådan noget. Det er, når man elsker nogen. Det er, når man godt kan lide nogen. Når man tænker på nogen, så kan det være, at man får en glad fornemmelse. Det føles skønt. Sådan lidt varm. Men jeg tror, man bliver glad. Man bliver nok sådan en snemand, der smelter, måske. Altså, jeg tænker, det er vigtigt, fordi at når man elsker nogen, så tænker man også, ham eller hende kan jeg stole på. Det er vigtigt at have kærlighed, fordi man får sådan nogen som mig og mine børn. Fordi at man skal kunne elske nogen, ellers bliver man ensom og jeg keder det egentlig, men man ved det ikke uden på kroppen. Dating.dk. Kærligheden starter.